Godmorgen her fra Gedser af. Vi laver lige en video til jer fra starten af vores tur til Polen. Klokken er nu her 6:30, og vi skal til at køre ombord på færgen. Det går ikke så lang tid. Jeg har familien med herovre i bilen. Der er pakket og dobbelttjekket. Og jeg vil lige sige godmorgen. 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 Så er der morgenmad. Ja. Hele familien. Det er lækkerier her. Så er der mad. Lidt pandekager. Lækker mad. Croissant og... Ja. Så er vi ved bordershoppen. Så er det tid. Vi har noget at spise. Jo, vi har været her, er det ikke fint? Okay. Så jeg køber sådan her til her. Hvad så? Hvad så, min dreng? Det er en juletræ, ja. Hernede der er masser af restauranter. Så er vi her på vores lækker hotel i Stettin. De to sønner, der hygger meget med de flotte udsigt. Vi er i det 9. etage. Og de er mine to sønners seng. Og vi har vores lille køkken der. Og det er vores seng. Meget flot. Ja, det er helt op på toppen.
Det er så flot udsigt. Meget flot seng, det her. Er bussen væk? Ja. Kun en bus der? Der er en bus der. Se, der er 3 bus. Ja, der er også en bus derovre. Der er 3 bus. Der er også en bus der. Det er derovre. En bus der. Ja. Ja. 1, 2, 3 busser. 4, 5 og 6 og 7 og 8 og 9 og 10 busser, der kører. Stay! Vi gemmer sig. Skal vi gemme os? Så gemme dig. Godmorgen til familie og venner. Godmorgen. Godmorgen. Siger det skat godmorgen? Hvad? Skal du sige godmorgen? Nej. Er du træt? Ja, du skal lige have lov til at vågne op. Okay. Er I klar på at gå ind og få noget morgenmad? Ja. Så hvis I viser mig, så følger jeg med. Yes. Det skal vi til. Ja. Godmorgen. Room number? 949. Thank you. Dejlig morgenmad med hele. Brød i alle former, alle slags. Pålæg, ost, æg, bacon, juice og måske vigtigst af alt, lige komme over for en kop morgenkaffe. Nå, får familien lige lidt god morgenmad. Så sidder vi og snakker lidt om, hvad den bedste ting er her på hotellet. Hvad har været dine bedste oplevelser, Skat? Min bedste oplevelse er ren omgivelser. De grønne omgivelser? Ja, nej, rent. Ren omgivelser? Ja. Og man laver ikke mad. Hvor dejligt.
og man hygger med familie. Man fokuserer kun hygger med familie. Og jeg bliver ikke så travlt med nogle andre ting. Og hvad siger den store dreng? Ja, det er flot, eller det er meget flot, og det er sådan lidt mere sådan, ja, på en eller anden måde sådan meget sådan, ja, det er dejligt, at der er sådan der er mennesker over det hele, og der er god udsigt, og man bare kigger ud til sådan byen og sådan. Ja, det synes jeg sådan, at det er to gode ting, og så bare gratis mad og sådan, der bare, ja, der er ikke sådan nogen pligter eller noget, man kan bare sådan slappe af. Det er ikke sådan, man skal ikke lave mad eller noget, man kan bare få mad og husservice. Ja. Ja, men det er jo skønt det her. Med at man er et nyt sted, og man bare kan hygge sammen med familien. Som vi siger, uden at skal lave noget, uden at have det store ansvar. At bare skulle nyde det. Og ja, jeg har sovet i en god seng i nat. Og god morgen. God morgenkaffe. Og så nede meget i nede i Spa. Det var virkelig lækkert. Det skal vi prøve igen. Der er også en swimmingpool nede i kælderen. Ja, der er også et eget fitnesscenter. Men i dag, der tror jeg, vi skal rundt og have taget lidt mere film. Og så skal vi ud og købe nogle julegaver. Ud og shoppe lidt, ud og kigge lidt på byen. Så vil vi tage lidt mere med rundt, så I kan se Stettin i Polen. Lene, hun har faktisk allerede mødt en filippinsk pige. Ja. Det var en rengøringsdag. Ja. Ja, I fik snakket. Ja. Ja. Og var det samme dialekt? Ja, det samme dialekt. Så hvor kommer hun fra? I Filippinerne? Syd. Fra Syd Filippinerne, ja. Ja. Nede på Mindanao? Ja, Mindanao. Okay. Og du har også mødt en operationssygeplejerske? Ja. Fra Nykøbing Falster sygehus? Ja, min kollega, ja. Ja. Hende og hendes mand? Ja. Og der fik vi nogle... Vi fik nogle gode snakker. Ja, og en turguide på. Ja. Hun er turguide på, ja. Ja, vi fik den der bog med turguide. Nogle steder, vi kunne gå ud og se. De fortalte også, at de havde været på et julemarked 500 meter væk herfra, som vi kunne gå over og kigge på. Og noget, der hedder Café 22, som vi skal op og besøge også. Og så synes jeg, der var en ting til. En du med. Nej, det var egentlig bare... jeg kan mærke her på hotellet, at der er mange andre danskere, og vi har mange soldater på grund af krigen i Ukraine. Så der er både danske og polske og udlandske soldater. Nej, du skal ikke. Som sidder og får deres morgenkaffe rundt omkring. Jeg er også en tysk soldat. Men det er jo det her med at ikke at være i krigen, men være tæt på. Og NATO-landene, de samles, og vi passer på hinanden. Men vi vil sende nogle flere hilsner til jer i løbet af dagen. Vi ønsker jer en god dag. Så hilsner til hele familien og venner omkring. Er det derovre? Autocentrum. Perfekt. Vi skal over og have taget nogle billeder af drengene. Bertram, han har fået hans første klipning. Han har været hos frisøren i dag. Det klarer han simpelthen så flot. Han plejer at blive lidt bange. Det her, det var en sød damefrisør, der passede på. Det var en god oplevelse for ham.
Vi er jo i centrum af Stettin. Stettin. Ja, Stettin. Se, den er rød her. Skal vi lige vende her. Her der kører der sporvogn i byen. De kører på de her skinner, de kan bare lige komme susende. Zacht ook. En wat goed, dat zeggen we niet. Dat vind ik wel even. Want dit is straks niet. Er det sporvogn? Det er sporvogn. Oh, nu! Så er det vores tur. Ja. Hurtigt, Adam. Hurtigt! Så, det her. Haha, super. Kig på kamera. Hello, hello. Once again. Yeah, it's perfect. It's really good. Look this. Åh, ser de søde ud. Hej, Dora. Hej, hej. Hej, hej. Pas på. Det er oppe på Café 22. Det er helt oppe i toppen. Ja. Vi bor lige deroppe på den ene etage. Nå, vi er lige på vej til et hospital her i Stettin, som vi har fået anbefalet af en sød receptionist, som også har været herude med sit barn. Men Markus han har hostet lidt her den sidste uges tid. Vi troede egentlig, det var gået lidt væk, men det har sat sig af lungebetændelse. Så han har hostet meget af det og kan ikke komme af med det. Så vi skal selvfølgelig ind og have noget penicillin til ham, så han kan blive stærk igen. Så vi må prøve at finde vej her. Nå, så kom vi igennem inde på hospitalet. Det tog et par timer, men fik snakket med en sød læge derinde. De var utrolig rare. Og Markus har lungebetændelse, og ja, hans højre lunge har det ikke så godt. Så vi kører nu på apoteket, fået nogle papirer her, en recept, så han kan få lidt medicin for 5 dage. Og så er det hjem og snakke med familielægen. Så vi suser afsted nu her, så hold på hat og briller.
det koldt? Ja. Vi skal indenfor. Nå, nu har vi simpelthen fået noget medicin til Markus. Penicillin. Så han er smertedækket og har til 6 dage. Så nu går vi indenfor, så vi ikke lige får provokeret de lunger. Og der har vi fundet ud af heroppe på Café 22. Det højeste sted i hele byen. Der kan vi simpelthen få noget vand og noget kaffe. En kop kaffe. Og der må vi prøve at se, hvordan vi kan komme ind her. Jeg tror virkelig ikke her. Okay, Café 22 her. I parkeringskælderen fandt vi en god parkering. Vi har været over og hentet kopper til iPad'en, så Bertram ikke får smadret den. Han har fået hans egen iPad. Den lille mand. Det nye eventyr. Og... kom her, det skal. Det skal vi gøre. Ja. Vi finder selv vejen herfra. Der er ikke så mange muligheder. Der er ordentligt vand. Hvor var det? 22. Wow. Yes. Stop 22. Der skulle man kunne se ud over hele byen jo. Ude på 11. Så det er jo det dobbelte af, næsten meget mere det dobbelte af, hvor vi Bertram, stille og roligt. Har du været så højt derfra? Det tror jeg ikke. 22. etage. Det er det højeste sted i hele byen. Oj, vi er godt nok højt op her. Wow. Ja. Det er da her, vi skal hygge os. Se det, skat. Kan du lige se derovre? Det var godt nok voldsomt her. Wow. Det kan godt være, at det ikke ser så vildt ud på kameraet, hvor det gør det, fordi vi er så højt op over alle hustagene. Helt nede på nej. Det ser man bliver... De er meget små dernede, ikke? Ja, Det er simpelthen god. vi er virkelig højt op her. Der er juletræer, der hele er pyntet op. Skal vi lige se, hvad de byder på? Så vi har nogle gode kager. Det er nede foran vores eget hotel. Lige herovre. Nå. Nu til det vigtigste. Hvad har vi? Hvad kan vi byde på? Hallo. Det er vores hotelværelse, det er lige der. Ja. Ja, de har også nogle parkeringsplads. De har også parkeringsplads her i tiden. Well. Var det Galaxy indkøbscenter? Ja, det er opfra, vi ser. Se her, det er deres sted. Ja. Det er Men flot. der er vandet derude og havnen Ja. med kranerne. Der er en flod, der løber ind til stativ. Så kan vi lige gå en rundtur her. Der er sådan en park eller en skole. Det er vores hotel herovre, skal jeg. Ja. Det er hernede. Det er rettelse. Hotellet. Det er ligesom en bygning, der bevæger sig. Ja, det føles som om det sejler det hele. Ja. Prøv at se, der har vi floden dernede, der går igennem. Ja. Der ligger den der Colorado restaurant, som har nogle gode stjerner.
vi skal besøge i aften måske. Der er en stor kirke herovre. Ja, der kan være lidt spejlbillede her i den her skærm. Og det ligner virkelig som de sejler, bygningen sejler. Ja. Er det 0? Øj, se det op. Der er julemanden. Han kommer flyvende. Buongiorno, buongiorno. Nu må vi hellere få lavet den her film færdig, så den kan blive redigeret og komme ud til vores følgere. Ja, der kigger med. I må huske at like og subscribe, så vil vi nemlig lave mere indhold til jer. Så vil vi sige farvel her fra familien BA. Og husk nu en gang på, at det er snart jul. Det er fandme uhyggeligt. Og her hos familien B, der griner vi ikke af hinanden, men med hinanden. Hej hej. Hej hej.